Jay-Z, han er i øjeblikket i England på tur. Og han skulle ind og optræde det, der hedder O2 Arena. Kæmpe sted, hvor der kan være en masse mennesker. Men normalt, når Jay-Z skal spille turné, så kommer han altid i en Mercedes-Maybach-bil, eller en Rolls-Royce, eller et eller andet. Men ikke den her gang. Den her gang, der tog Jay-Z simpelthen metroen. Yes, han tog den engelske metro. Det her, det er et billede, som en anden, der har benyttet sig af metroen, har taget. Prøv at tænk at komme på metroen og så se Jay-Z og Timberland stå og chille. Det er god stil.